Der er ikke nogen, der kan stikke manden i hatten dernede. Officielt med stikke. Og Jacob, det er dig, der er på vej op her. Meget kys. Er du skræmt? Ja! Det er ubehageligt, hva'? Flyt den, tøs. Ikke er der nogen af jer, der har været så langt ude. Stop for sat. Så er der kun én vej ned. Rasmus. Er du klar? Hold kæft, hvor er du nervøs. Ja, det er rigtigt. Ud med armene. Kom så. Sådan der, Jakob. Sådan. Er du ved at brække dig, eller hvad? Skal du brække dig? Skal du brække dig, eller hvad? Høj for satan, hva' mester? Godt klaret. Ja, det er rigtigt. Klap af dig selv. Det er godt klappet.